Vi skulle lave en mindmap om en bedre verden, og vi tog her, kan man se, et billede af Christines håndled med et hjerte på, der står hej. Så har vi fundet det her peace-tegn, det fandt vi på nettet, det var der ingen problemer med. Og en lille fredstue har vi hernede i bunden, og så har vi lige lidt kulturelt, en samlet, hvad siger Christine? En samlet jordklode. En samlet jordklode, yes. Så optager vi. Så prøver vi lige, kan vi skifte til pinden? Det kunne vi godt. Så, det har du fuldstændig ret i. Hvad vil du sige? Her har vi vores mindmap, så kan jeg tage sådan en pind. Her har vi et peace-tegn, og her har vi en fredstue. Hvad skal vi snakke om i dag, Christine? I dag der skal vi her om sammensatte ord. Jeg laver lige sådan en her. Sammensatte. Sådan. Nemlig. Og det er sådan, at man tit kan høre på et ord, om det er sammensat eller ej. Kan du huske, hvordan man gør det, Andreas? Hvordan kan man det? Inden vi satte kameraet her til at rulle, så kan jeg huske, du fortalte mig det jo. Ja. Og det jo sagde, at det har noget med trykket at gøre. Nemlig. Vi har en tysklærer stående her, og så har vi en tysk lærer stående her. Og så kan jeg lige sige, hvad er så? Det kunne være sjovt at lave en plakat, altså, hvor der stod navnord på. Hvad er så forskellen på de to? Ja, og det er simpelthen, hvis der er mere tryk på første del af ordet frem for sidste del af ordet, så er det sammensat ord, så står der tysklærer. Hvorimod hvis der er lige meget tryk på første del og anden del af ordet, så er det en tysk lærer. Tak var det ikke meget nemt, Tak fordi du lærte mig det. Velkommen, Andreas.